om. Det her, det er Hold the Killer, og det er Knus, som man også hedder inde på. Ej, det er A.K. Jensen eller Knudsen, som vi også kalder ham. Det her, det er KNK Gameplay, og vi skal til at spille noget World of Warcraft. Og vi har taget en, jeg er sådan en diger, ja, hvis du kan se mig her på skærmen, og Anders han er en ulv eller vareulv, tror jeg faktisk også er. Vi er pænt nice, vi har det samme tøj, og vi er bare super nice. Og nu skal vi lave en quest, som vi faktisk ikke engang går hen mod questen, fordi vi er snot dumme. Så, jeg gik bare et eller andet totalt random sted. Ja, men vi går bare efter pilen. Der er også en pil på det der minimap der, det er selvfølgelig bare efter. Ja, det er jo bare nice, når jeg er sådan en race, eller som til dyr. Eller jeg er sådan en klasse, der laver som til dyr. Så jeg lever lidt hurtigere end Anders. Det er fedt, ikke? Jeg skal jo være healer, når vi skal i Battlegrounds og sådan noget. Jeg er bare hunter. Ja, de er også nice. De er rigtig gode i DPS. Når vi skal i Battlegrounds, så skal jeg nok heal, og så klarer du bare alt andet der. Yes, simpelthen. Jeg har glemt at sætte optageren i gang. Hvad? Altså, jo, men altså tiden. Vi skal jo have tid på det. Skal vi se, Den sidder jeg bare i gang. Jeg tror der er use signal, vi skal lige se hvor vi skal være henne. Der vi skal over på sådan en ø eller sådan noget. Eller herovre. Følg efter mig. Jeg løber lige og fra nogen Ja, det lyder godt. Nu voldtager jeg. Nej, du er for langt væk. Jeg kan ikke voldtage dig. Vi skal herhen. Det er en der vi skal dræbe. Der kommer en masse hunde og angriber ind. Dræb hende. Godt gået. Så skal vi nakke dem her. Hvis du kan skifte. Anders, hvis du kunne tage ikke frem her. Sådan her. Dejligt. Sådan her. Jeg var lige ved at dø der. Sådan der looter lige alt det her. Okay. Så skal vi ind og aflevere questen. Seriøst, Anders, du ved godt, at questen var lige ved siden af os, ikke? Og så er vi bare rendt lige en kæmpe omvej omkring den. Men så gode er vi nemlig. Så gode er vi til at spille videospil her. Vi er nemlig the masters i hvert fald. Der er en eller anden ting efter mig. Det er nok fordi du er gået igennem på ekko på ham, man. Jeg er ham. Hvor er kosten henne? Det er nede i den der kælder der. Den er lige her. Nå, lige der. Skal vi se her. Jeg tror ikke jeg har sat... okay, det er der optager så. Ain't a problem. Du kan ikke complete questen. Har du ikke gjort det? Jeg tager bedst. Ja, det gør jeg også. Det er også det eneste jeg kan bruge. Det andet kan jeg ikke bruge. Det er rydt. Det er lidt ikke for noget, men hvor er det nu man ser sin inventory henne? Hvad? Hvor er det nu man ser sin inventory henne? Det er bare B som back. Der. Men hvis du ser dit tøj og sådan noget, så skal du se. Der. Det er at du kan drikke dig fuld i det her. Så brækker du alt muligt. Det er mega irriterende. Så du skal ikke gøre det. Smukt. Ej, jeg skal kunne have en bue, jeg skal ikke have en bakke. Jeg skal også op og aflevere en quest der. Hey, for The Lone Ship. Hvad laver du, Anders? Jamen, jeg skal lige have noget andet ting på mig. Okay, her. Prøv lige kom. Der er sådan en hammer quest.
For my people. Har du så ham? Ja. For Gilneas. Har du den? Eller har han en quest eller? Ja, men jeg har også taget den. Så skal vi herned. Vi skal ind og redde sådan nogen, der er drukne. Ja, vi skal ned her, og så tage redde sådan nogle drukne ned. Mennesker. Vand, jeg hader vand. Wow, hvad der sker herinde? Har du ladet du ikke mærke til det alt sammen det, mens vi var dernede, så er alt blevet mega anderledes. Oh, what the fuck, der var ingen anden latterlige ting efter mig. Det kan jeg se. Jeg healer dig lige. Men det er sgu da ikke alle, der er døde. Hvad? Nej, de er jo... Du kan kun tage en af dem. En i gangen. Du har dem på ryggen. Anders, du er nødt til at gå ind og aflevere dem. Jeg kan godt lide, vi skal kun redde 4, selvom der er sådan 40 personer, der er ved at drukne hernede. Nej, det er 4, det er nok. Ja. Jeg kommer nu. Du kan kun tage en i gangen, husk det. Det ved jeg godt. Hvad, jeg gør bare alt arbejde, eller hvad? Jeg skulle kun taget 0. Har du kun taget 0? Ja, så tæller åbenbart kun for en, så. Hey, det er fordi vi ikke er i gruppe sammen. Sker det for det? Kan du ikke push på det? Ja, jeg kan bare lige vente. Det skal lige gøre det i gruppe. Invite, sådan her. Fuck, vi er kloge. Yes. Sådan her. Hvor fanden var det, nu skulle ind? Nå, derovre. Jeg mangler lige en. Er du færdig? Nej, Er du mangler? jeg mangler en. Nå, den tror jeg afleverer for dig nu. Yeah. Har jeg ikke? Så er vi færdige, jeg måtte Jeg jo kan godt lide, at man slet ikke bliver våd, selvom man har været nede i vandet. Ja, det er smart. Men altså, det vil sgu nok være lidt for meget for langt for. For my people. Speak to. Det er nogle lette quests, vi får her. Yes. Så, følg pilen. Den var. Det var bare sådan, der hedder 4. Altså, jeg har sådan en, hvor der hedder sådan en spil, der hedder Dark Flight og sådan noget. Sådan, du løber helt vildt hurtigt. Eller ikke helt vildt hurtigt, men... Hurtigt. Space. Oh, fuck nice. Yes. Så fast. Nej, så... Hvad sker der? Gå en ryster af derinde, jeg glemmer at lave mad. Ja. Jeg går lidt det, jeg ved ikke hvad vi skal, men alligevel så går jeg bare totalt random steder. Nej. Jeg prøver at løse den der quest, vi skal aflevere. Jeg snakkede om mig. Okay, jeg ved ikke lige hvor han er. Hvor fanden er han? Der! Nå! Der! Hvor den her? Get Gavin or get going. Jesus, er du gal af mange Watch ting your her? back. Nå, What can I do for hvad for en you? skal vi tage? Bare dem alle sammen, du skal tage dem alle sammen. Keep your Vi skal ind og chin up, snakke med dem, vi eh? skal ind og snakke med dem alle sammen. Good day. Farewell. Ain't you a chipper looking one? Nå, okay. Så kan vi ind og snakke med dem. De kan jo bare ikke finde ud af at gøre det selv. Hun har en hest, hun kunne fandme gøre det selv med en kælling. Jamen, med sådan nogle vareulve. Vi er bare postbud alle sammen, men de er fandme dårlige. Det undrer mig også altid over det. Først da jeg startede, ikke tænkte var, hvorfor kan de ikke, så skulle jeg ind og snakke med hende, ikke? Så skal du gå 10 meter, så skal du hen og aflevere en besked. Nå, vi skal derover. Ja. Jeg troede, vi skulle følge bilen igen. Men der er jo flere jo, så. Make it quick. Det kommer an på, hvilken quest du har taget. Jeg tager den der. Nej, accept. Det kan du ikke tage nu. Nå, vi skal dræbe nogen. Mountain horses. Det kan vi lige så gøre.
Reinhardt, red nogle heste. Skal vi gøre det først? Det lyder meget nemt. Der, jeg kunne se ræve. Der, der var det. Ups. Pas på, at du går ind mod ham, den store der. Bare hop op på dem, tror jeg, så tror jeg, du skal ride væk med dem. Hvad? Du tog den hest, jeg skulle til at tage. Hey, jeg tror bare, det er et. Nej, det er det ikke. Det er ikke et. Du skal spage med hende. Hvad er det, vi skal hen med dem? Hen til en af damen der. Du har lige gået forbi. Vent om. Vent om. Det er sgu da rigtigt. Det er den der dame, ikke den dame. Og du er komplet idiot. Ja, det tror jeg faktisk, jeg er. Nå, det var ærgerligt. Wow. I don't have a target. Det er My Little Pony. My Little Pony. Jeg kommer til at gå hen og gøre ham ned den store. Ja, bare løb væk fra den. Jeg tror ikke, han kan følge med. Men skynd dig lige, du har allerede mistet alle en af de to. Nej, jeg har haft det. Har du sgu da. Jeg kommer lige ind og healer dig. Hvis jeg kan fedt. Og så længe du ikke rundt hen til mig, så er jeg tilfreds. Satans! Anders for helvede! Der er der. Du gjorde det sådan ikke mig. Okay, ikke noget svært nu. Okay, vi mangler en hest. Ja, bare bliv der, jeg finder en. Okay. Okay. What is it? Ride ranke min... Ride ranke min hest, den hedder Annabelle. Ride... On top train, sådan her. Så skal vi ind og til... vi skal lige aflevere den her kyst nu. Level up. Nice. Prøv at se, hvad jeg kan være nu. Don't use that. Jeg er en bjørn. You see it. Jeg har mega meget liv i den. Ja, mega meget. En fin, ikke? Nå, har du overlevet den? Når du ikke gået level nu? Nej. Hey, vi skal ned til den der. Unlucky bit. Det er være en bjørn. That spell isn't ready yet. Du ser sjov ud, mand. Jeg er en bjørn. Ja, præcis. Hvad, kan du ikke lide bjørn eller hvad? De lugter. Så er jeg en tiger. Jeg kan også bare være normal med mig. Også en mulighed. Nu burde du da gå i level, burde du ikke? Efter den her. Det ved jeg ikke. Any friend of Greymane is a friend of mine. Long live Greymane. Det ved jeg sgu. Hvor Har du overlevet den? levelen? Det du ser dernede, der er sådan en XP bare. Nå, så er jeg ikke gået i levelen. Okay. Nå, vi skal i hvert fald lige hen og lave en line. That's enough gabbing for me today. Vent, nå. Nu skal vi her. Okay, Skal vi Ja, ikke skyde nej. ham her? Glory to han er Gilnet. bedst. Skal vi se, hvad står der? Find the line ribbon book. Den er her et eller andet sted. Den ligger et eller andet sted. Du bliver angrebet. Epic battle. Men jeg tror jeg har fundet et eller andet heroppe. Der, den er her. Yes. Epic battle. Nej, jeg tager den. Jeg skal også tage den. Jeg er så bored, fordi jeg kan heale dig. Hey, hvor er din hund hen? Det ved jeg ikke. Du kan genopleve den, det ved du godt ikke. Jeg skal jo lige nu rotte.
Er du oppe på et tidspunkt, ikke havde sådan en hunter, ikke? Så gik jeg ind i Battleground, altså PvP, ikke? Og så tog jeg bare mit dyr. Så dræbte den tre spillere. Bare på sig selv. Det var mega nice. Hvor er Grandma skulle close? Det må være... Der er noget guld her, kan jeg se. Jeg er reddet, I got your back. Jo. Ja, det er combo. Wow. Sådan der. Vi skal få noget tøj. Hvor tror du, det kan være? Ja, det er herovre. Jeg tror, det er den her. Der, det er lige der. Tørt. Nå, det skal egentlig. Han får god XP for det. Ain't you a chipper looking one? Watch your back. Change the cat. Meget XP har du. Jeg er næsten løbet. Men hvor er den der kat nu? Herovre, du kan kigge på kortet, så kan du se det. Den siger, den skulle være her. Der, nej, det er en ræv. Kan det være en? Hvor er lortekat, mand? Jeg har jæger og instinkter. Jeg har en kat, tror du den tæller? Vi snyder hende. Hvor fanden er den kat der? Står der her, Crestlock. Der burde du kunne se det. Retrieve change cat, den burde bare løbe rundt et eller andet sted her. Right about the evacuation, I just cannot leave. Den er orange. Så kunne det sgu da godt være den der rev. Det kan være, at du var forvekslet den. Det er værd, hun bruger briller, ikke? Så det er værd, at vi kan stjæle den. Vi deler os lige op, så vi bedre kan finde større områder. Kan det være, den er død? Jo! Jo, jeg har fundet den. Jeg har fundet katten. Anders, jeg har fundet katten. Jeg healer dig, Anders. Ja, Anders, jeg healer dig. Jeg har fundet katten. Anders, hjælp, jeg har fundet katten. Sådan der. Change cat. Har du nu ham der? Nej, det gør jeg nu. Change the cat. Kan vi ikke lige... Så. Heroppe og så lige... Jo. Og så lige... Så putter du dig på et level. Anders, du kan ikke komme over det hegn her. Du kan godt se det dobbelt, det er højere end dig. Fordi du har ninja skills. Og jeg kan også dræbe dig, hvis du skulle. Ja, det kunne du. Vi kan prøve at tage en duel bagefter. Jeg er den, der kan heal, så... Ja. Jeg tager... I got a bad feeling. Keep your chin up, eh? GJ, man. GC. Godt gået. Level up, man. Crawl. Ja, det er godt så. Jamen, jeg kan også ved at se, at det snart er slut på den her episode. Ja, allerede. Det er jo godt nok gået hurtigt. Men vi skal lige over snakke med den der. Ja, spørgsmålstegn der. Og efter det, så slutter det af. Ja, jeg vil altid lave en episode her, ikke? Jeg tror desværre, at du optage en episode med i det. Nej. Det vidste de jo ingenting noget. Det vidste de jo ikke noget om, Anders, vel? Det kan ikke. Bare ignorer den der. Nå, jo. Det kunne vi ikke. I need a target.
Der er en af snakrunden der. Hello. See you around. Jeg ved, hvis vi bare dræbte dem der, så kunne vi da bare lige See you around. dræbe dem hurtigt. Jo, vi kan bare hurtigt dræbe dem der. Det kan vi da sagtens, skal vi ikke? Hello. Have a good one. Der er en tynd herovre. Anders, der er en tynd herovre. Jeg er lige i gang med at nakke nogen her. Op. Ja. Hvor fanden bliver jeg stummet? Der er en tynd derovre, du skal. I need to target something first. I need a target. I can't cast. Jeg har fået en ny yet. spil. Har du? Nice. Det er godt. That's still recharged. Slå den. I need to target something first. I don't have a target. Eller Anders, kom lige herover og tag de her ting. Plank, der er nogle planker herovre, du skal tage. Det er lige meget med dem der. Bare lige komme herover hurtigt. Ja, jeg skal nu skaffe en nakke. Ja, men nu har vi nakket dem. Kom lige herover. Der er nogle planker, du skal. Færdig med kysten nu. Undtagen en. Sådan der. Hvor fanden skal vi aflevere dem her? Nå, det der. Og du har taget alle tingene? Nej, det tror jeg ikke, du har. Jeg tager billedet. Et andet billede jeg fik, det kunne jeg ikke bruge. Så skal Mario lige 2 ting, gør du? Mario lige nogle ting. Der er en her. Der er tynd herovre, ja. Sådan noget blåt noget, jeg har fået nu. Ja. Så går jeg til tynden. Ja, den skal være Så, har du fået den? right to. Ja, men der er lige nogle hammer her. Der er en her, du skal have den. Ja, herovre. Ja, den er eller ikke hammer, en slags Foran. jo, en hammer, tror jeg. Ja, okay, nu er vi også Så stoppet. skal vi have her. Og der. Ja, jeg har det Her, her. har du dele? Okay, fint. Jeg tror lige, du manglede. Hello. Skills! Okay, er du klar? Du skal til at slutte af nu i hvert fald. Der er gået 22 minutter. Det var så alt for i dag. Husk at subscribe, altså hvis jeg har lyst til det, ikke? Nej. Der er vi færdige. Man kunne se din røv. Vi er færdige. Ej. Jeg skal dø på min røv, hva'? Nu er Bjørn sur. Vi ses næste video. Farvel. Farvel. Nej.